vi så også forsøg. Ud af her kommer der gas, som er flaskegas. Lige om lidt vil vi antænde med en tændstik. Så har vi et jommerensgas her, som er fuld af luft. I det her jommerensgas, der har vi puttet noget kalkvand i. Okay, nu vil jeg tænde for gassen her, når Mikkel lige åbner. Yes. Så når vi tænder for vandhanen her, skulle kalkvandet her gerne blive grumset. Så har vi nemlig bevist, at der er CO2 hernede. Okay, nu tror jeg det er super. Yes, og så kan I se her, at vores kalkvand nu er blevet grumset. What you gonna do when they come for you, baby?